Aarhus Rundt. Man skulle tro, det var løgn, men det er det ikke. Kun 8 km fra Aarhus Midtby, der er nogen, der ruder med en vinmark. Den er ikke ret stor. Der er under 20 vinplanter. Ja, det vi er i gang med, det er at lave en demonstrationsvinmark med 18 vinplanter. Fordi vi vil gerne have, når folk de kommer og snakker vin og køber vin, så har vi mulighed for at vise, hvordan er det, at en vinstok den vokser, og hvordan er det, at vinmarken den udvikler sig. Og ved at sætte 18 planter ned lige her uden for vores lager og vores showroom, jamen, så bliver vi i stand til at vise, hvordan binder man planterne op, hvordan klipper man løbet af, og sidst men ikke mindst, hvordan smager druerne sådan lige inden de er modne, når de er modne. Og for at føre situationen hele vejen igennem, så høster vi faktisk også druerne. Vi presser dem, og vi gærer dem, og så må vi se, hvad resultatet der kommer ud af det. Det jeg gør nu, det er at få sat stokken ned i jorden, så det vil sige, at man starter med at have noget spagnum. Man kommer ned i det hul, man har gravet. Man kommer noget vand i, fordi selvom rødderne faktisk har stået i vand i halvanden døgn, inden vi sætter dem i, så er vand en meget vigtig faktor, når rodnettet skal have fast og begynde at vokse. Når rødderne bliver dækket af spagnum og jord, jamen, så skal man sørge for, at de dækker lige op til det, som vi kalder for podestedet. Fordi der er faktisk to ting, vi putter i jorden her. Vi putter nogle rødder i, som der er resistente over for en lille vinlus, som der er i stand til at æde rodnettet. Og på det, der puder man så faktisk den vinstok med de typer druer, som man gerne vil have. Og vi sætter tre forskellige slags vindruer herude. Vi sætter to af det, man kalder for blå druer. Den ene minder lidt om det, vi kalder for Cabernet Sauvignon, men den er så blandet med en hvidvinsdruer, hedder Cabernet Cortis. Vi sætter en Rondo, som der nok er den, de danske vinavlere har haft de bedste resultater med de seneste 5-10 år. Og så sætter vi en hvidvinsdruer, der hedder Solaris. Og det gør vi også for ligesom at demonstrere, hvad det er, vi kan få ud af de forskellige typer druer. Det vi har her, det er så selve vinstokken. Det man kalder for en barfodsplante. Det vil sige, den er ikke sat i pot. Vi har de rene rødder her, og det er dem, vi sætter i jorden. Vi har oppe i den anden ende heroppe, kan man se, der er grønt. Det er voks, og voksen den skal beskytte og dække podestedet. Fordi det er jo den resistente stok, vi har nede i bunden, rodnettet. Og så har vi podet en anden sort på, og det er den sort, vi skal have druerne på. Og man kan se, den spirer fint frem lige her. Der kommer den. Og lige snart den kommer i jorden, så vil den i løbet af få dage, og kommer noget sol og noget vand, og så vil den eksplodere og vokse ud. Men det er jo ikke sådan her, hvis man går ud på en vinmark i dag, det er ikke sådan her, de ser ud her i sommermånederne. Jeg har taget en med her, som vi har klippet af fra en af de planter, vi har ude på vores ejendom ude på Djursland. Nu er der ganske vist en spisedrue, så druerne sidder ikke så tæt, men man kan se, der er blomstringen er færdig, der er kommet de fine, små, grønne bær, som der skal blive til meget, meget velsmagende vindruer. Og I kan se, at bladene er meget større, så der er sket noget. Men det skal vi have indhentet med de planter, vi har sat i derude. Så næste sommer, så ser det også sådan her ud, mere eller mindre. Når vi laver vinmarken, så er det også fordi, vi håber, at der bliver noget for folk at se. Når vi i løbet af august måned, der flytter vi hele vores lager ind fra Djursland og til Risskov. Og derfor får Kappervin jo sådan set den mest bynære vinmark i hele Østjylland. Og vi håber meget på, at det som kunderne kan se, når de kommer, og vi åbner i løbet af september måned her i Risskov, det bliver planterne, der er begyndt at få fat, og de begynder måske at nærme sig den første tråd. Det er det spændende tidspunkt, hvor vi begynder så at dele dem ud, så vi får en, der går til venstre, en, der går til højre, og det er derfor, at det gerne skulle udvikle sig lidt mere. Så vi måske med tiden kan lære noget, der hedder Cabavin Cuvée om en 2-3-4 år.